Godt, Jacob. Du er også kommet ind efter dagens runde. Det blev til en plus etter. Hvordan oplevede du dagens runde derude? Jamen, det var faktisk lidt blandet. Jeg ligger ud med en birdie på hul 1, så det tænkte jeg, det var bare rigtig godt. Og så derfra, så kom der faktisk lige 6 løse huller i træk, hvor jeg så lavede 3 bogeys og 3 pars. Så det var sådan lidt blandet. Men generelt, jeg var rigtig, rigtig god for 10, som forventet, men fik desværre ikke skabt de gode birdie-chancer med jernene, som jeg måske plejer. Så der er lidt, der skal arbejdes på i morgen tidligt på træningsbanen. Ja. Hvordan vil du beskrive din potning i dag? Jamen, jeg synes faktisk, jeg pottede rigtig fint. Jeg havde faktisk alle linjerne, synes jeg, men kunne ikke rigtig finde farten. Enten så var de lige lidt for bløde nedenom hullet, eller var de lidt for hårde lige ovenom hullet. Så lige lidt ekstra fokus på det i morgen tidligere, så tror jeg, det er rigtig fint. Det virker som om, at med lidt held i sprøjten, så kunne du også godt have været under par i dag. Ja, det kunne jeg, det burde jeg måske også have været. Laver en lidt træls bogey på 16 af et par 3 hul, og så 3 potter jeg for par på sidste hul. Et par 5 hul, hvor jeg var lige ude for grin i 2. Så jeg kunne godt finde et par slag på de sidste 3-4 huller, men sådan er golf jo. Hvad kan vi forvente af dig i morgen? Jamen, jeg skal ud og angribe en lille smule. Jeg ligger lige ude for kortgrænsen nu, tror jeg, så jeg skal ud og finde et par slag, men som sagt, rigtig god for 10 i dag, og det forventer jeg og håber det også på, at jeg i morgen, så kan der i hvert fald angribes, hvis jeg finder lidt med jernene. Det glæder vi os til at se. Held og lykke i morgen. Tak for det.